Så er vi kommet på Marmorbjerget. Vi har fået et par venner med op her. Endelig fik jeg fanget dem. Og jeg styrter, den ligger der. Der ligger Boreasen. For at sige, hvor godt jeg havde smidt hjelmen. Kunne den også få en fur. De ser bare rigtig træt ud. Jeg lå også lige åndet min arken hele vejen op. Vi skal videre op. Jeg er træt, mand.